Men og kapur dem alle over den tid. Kapur dem alle. Over de mange der kan blive. Jo, tænker med det til at blive vist. Og der er mere sympati tunga. I mere kan chika der tunga. Chika det er bare noget. Jeg står med det. Jeg står på arka. Jeg står på arka så godt med det. Jeg har tunga. I mere kan det godt. Ara, men Ich will nicht mehr die Tunga.